Alle de ting, som der ikke er gode for os, de er lovlige. Og alle de ting, der er gode for os, de er ulovlige, eller meget svært tilgængelige at få fat i. Selve befolkningen og borgerne her på den her jord, de mangler omsorg, de mangler kærlighed. De får ikke nok, og de bliver ikke behandlet ordentligt. De bliver behandlet som en nummer, som det bliver kastet rundt i systemet, hvis det er man på kontanthjælp, eller hvad det nu man er på. Jeg ser det som et stort problem. Vi ser det, at Mette Frederiksen har sat det i gang nu. Beskæftigelsesministeren. Hun støtter elektroshock, som er tortur. Som der sker rigtig meget i psykiatrien her for tiden. Hun har ikke noget hjerte tilbage overhovedet, og hun bliver nødt til at komme ud og vise sin hjerte i stedet for det her, fordi befolkningen kommer efter hende i stedet for. Så hun synes, det er godt, at hvis det er, at man bliver pligtmedicineret, og hvis det er, at du ikke tager din medicin, så mister du dine penge. Jeg synes ikke, det er fair. Helle Thorning-Schmidt, hun har mistet sit hjerte, hun har solgt sin sjæl. Jeg ved ikke lige, hvad det er, hun laver i alt det her, men der er noget grueligt galt herinde på Borgen og herinde i det her land her, fordi vi er ikke noget demokrati, vi er ikke noget samfund, vi er bare numre. Vi har ikke nogen rettigheder tilbage. Hvis vi ser på psykiatrien, så er der ikke så mange rettigheder tilbage. Folk bliver tortureret, misbrugt og medicineret og tvangsmedicineret på tvang, og der sker en masse brud på loven derinde. Der er ikke så mange, der ved om det, men nu er de så selvfølgelig også blevet belønnet med 410 millioner kroner i psykiatrien, så de rigtig kan lave forsøg med bæltefiksering, som de selv siger. Det er så langt ude for mig, at det skulle ske, at befolkningen bliver smadret på den måde. At man skulle tro, at det var en hjælp, man får, når det egentlig ikke er en hjælp, man får inde i psykiatrien. Det burde det være mere terapi. Der burde være naturmedicin, noget meditation, mange forskellige ting. Vi mangler at få folk ud på gaderne og demonstrere mod psykiatrien. Fordi det her, det går ikke længere. Det skal stoppes nu. Psykiatrien og psykiaterne, de skal stoppes med deres ondskab, som de kører lige nu. Og jeg skal nok sørge for at samle en masse mennesker herinde på Borgen, sådan så at vi kan få spredt det her budskab omkring den her ødelæggelse, der sker bag lukkede døre, fordi der er ikke nogen, der ved noget om det. Der er for eksempel her på den 19. januar, der er der demonstration kl. 11 til 17 mod psykiatrien, mod deres beskidte metoder. Og det synes jeg er rigtig godt, at vi laver, men jeg håber, at der kommer rigtig mange mennesker. Fordi folk bliver forgiftet derinde også. Folk, det kunne være, at de får over 1000 milligram af forskellige psykofarmaka, hvor der er for eksempel aspartam i. Aspartam er meget i psykofarmaka. Aspartam, det er et træspritsødemiddel, som søder 180 gange mere end sukker. Og til sidst så omdannes det til formaldehyd, som er en nervegift. Det findes så i børnevitaminer, det findes i psykofarmaka, det findes i over 6.000 forskellige produkter. Og det er et kæmpe problem, fordi det er en omfattende folkeforgiftning, vi har i gang nu, og folk de ved ikke noget om det. Og aspartam er lige blevet frikendt af EU. EU, de har ikke forstand på forskning, de har ikke forstand på noget som helst. De vedtager bare et eller andet, så er det. Så jeg synes, at vi har krav på at få nogle ordentlige fødevarer, hvor der ikke er gift i. Vi bliver forgiftet alle sammen. Mange de kan sidde med en Cola Light i hånden og tro, at det er sundt, men det er ikke sundt for dem, fordi de tager på af det. De tror bare, at det er omvendt, fordi producenterne siger noget andet. Producenterne har sørget for, at de har en livslang og evig kunde hos befolkningen, fordi folk bliver afhængige af deres lort. Så er der sukralose. Der er lige 5, der er døde af at drikke deres Monster energidrikke. 5 døde af det. Der er lige en, der er død af at drikke en Red Bull. Og det er sikkert også en sukkerfri Red Bull. Og hvis det er det, så er det aspartam, som så har dræbt ham, hvis det er. Så er der fluorid i vores tandpasta, som tandlægerne de anbefaler, at vi bruger, fordi det skulle beskytte mod karies. Selve natriumfluorid, sodium fluoride, er et affaldsprodukt fra aluminiumsindustrien.
Det er rottegift. Det blev brugt til, da der var Hitler, han var til at fordumme folket og forgifte folket. Fluorid, det er tæt på arsenik. Mellem bly og arsenik. Så giftigt er det. Så hvorfor er det lige tandlægerne, de bliver uddannet i, at jeg tror, det er godt for os? Calciumfluorid, det er det naturlige, men det bliver ikke brugt i deres behandlinger. I deres behandlinger hos tandlægen, der bruger de noget helt andet. Der bruger de sodium fluoride til deres fluorpenslinger og deres tandrensninger. Der burde man bruge noget helt andet til at rense med. Fordi fluorid, det går ind og gør en masse ting med vores kroppe, vores tredje øje. Det går ind og dæmper vores, kan man sige, vores intuition og vores sjæl, sådan så vi ikke kan se klart. Det er et stort problem, når det er, at man skal dæmpe befolkningen på den måde, den forgiftning, der sker. Det er det her med down population, med at man skal sørge for, at så mange mennesker de bliver udryddet, og der skal ikke så mange mennesker på jorden, og der er penge i gift. Men det her fluorid her, det kan give knoglekræft, det kan give forskellige fluoridforgiftninger, det kan gå ind og afkalde dine knogler, det kan gå ind og gøre alle mulige andre forskellige ting, og det er kræftfremkaldende. Og alle de ting her, jeg snakker om, aspartam og fluorid, det er begge to knyttet til cancer. Og du kender sikkert mange, som der er derhjemme, som der ligger på hospital med kræft, eller der er kræftpatienter. Så hvorfor er det lige, at vi bliver, kan man sige, vilde på den her måde her? Hvorfor får vi ikke sandheden at vide? Har vi ikke krav på sandheden, i stedet for at blive fuld med løgne? Det politikerne, de gør derinde, de kører bare på frygt og negativitet, og de tror, at de laver noget. De tror, at de er så gode. Men medicinalindustrien, den er helt fucked. Den er godt knyttet til psykiatrien. Og psykiatrien, der har jeg snakket om tidligere, det er ren ondskab. De har meget magt. De er godt knyttet til politiet. Jamen altså, hvorfor er det så forkert at være sund? Hvorfor er det så forkert at være økoflipper og være en, som der hader kemikalier? Hvorfor, altså i stedet for at være ung, i stedet for at være en, som der drikker hver weekend og ryger en masse smøg og sådan noget og whatever? Hvorfor er det forkert at være sund? Hvorfor er det forkert at stille spørgsmålstegn til tingene? Vi skal være kritiske over for det, som vi får at vide fra politikerne, fra regeringen, fra psykiatrien, fra de steder, hvor vi kommer for at prøve at få hjælp, og fra vores medmennesker. Vi skal til at stille spørgsmålstegn, vi skal ikke til at være naive mere, fordi nu er det nok. Nu er det os, der bestemmer. Det er befolkningen, som der skal have magten tilbage igen. Og den skal nok komme på et eller andet tidspunkt, når der er folk, de kommer ud på gaderne. Når der er, vi ikke finder os i mere. Fordi vi skal ikke blive røvrendt på den her måde her. Vi er trods alt mennesker med vores hjerter og vores følelser. Men den normale borger, det er den, som der sidder derhjemme og ser fjernsyn. Bliver manipuleret derhjemme med deres nyheder, og hvor at nyhederne de selvfølgelig skaber frygt og negativitet og holder dem nede. Så skal de arbejde, passe deres børn, sove, spise. Sådan kører det hver dag. Og der er ikke noget nyt i det. Det er bare at være egoistisk og leve deres eget liv og ikke stille spørgsmålstegn til tingene. Og tro, at autoriteterne, politikere, at de er gode, og de vil gerne være os det bedste. Og tandlægerne, de er selvfølgelig uddannede, fordi de har jo taget en overlang uddannelse. Hvorfor er autoritet så vigtig? En politimand er et menneske. Det betyder ikke noget, at han har en fiktiv uniform på. Det er bare en uniform. Så jeg kan godt lide at snakke til politimændene, som om at de bare er mennesker, fordi det er de. Og de skal behandles på samme måde som alle vi andre mennesker. Der skal ikke være nogen forskelsbehandling her. Der skal kærligheden tilbage igen her inde på borgen for det første. Der skal kærlighed mellem medmenneskerne. Vi skal tænke på hinanden. Og vi skal have det her land til at fungere igen. Til at have nogle rettigheder frem igen, i stedet for alt det her. Så hvorfor er det lige, vi bliver forgiftet? Down population. Det er det, som de gerne vil have. De er ligeglade med os, og de har ikke nogen sjæl tilbage. Alle dem, som der er sensitive, og der skiller sig ud i det her samfund, det er normalt dem, der havner i psykiatrien, fordi de er anderledes. Og de oplever verden på en anden måde.
på en spirituel måde. Det kan være, at de snakker med nogle afdøde sjæle. Det kan være, at de ser nogle klarsyn. Det kan være, at de føler, hvordan mennesket har det. Det kan være mange forskellige ting, og derfor kan det være, at de tror, at de er sindssyge, og de er syge, og psykisk syge, at de så tager over på i psykiatrien. Og så får de selvfølgelig en masse piller, fordi de er jo syge, og det bliver manipuleret til at tro, at de er syge, selvom at psykiatrien, en psykiater med navn William C. Menninger, har opfundet psykiatriske diagnoser tilbage i 50'erne. Opfundet. Det vil sige, at så snart du er inde i psykiatrien, så er du registreret for livet. Du kan ikke komme ud igen af systemet, fordi det skal være en livslang kunde, som du er. Så snart du er på piller, så kan man sige, at du er kun for livet. Du skal forgiftes for livet, og du bliver fastholdt i den psykiatri der. Og hvis der er du indlagt, så kan det være, at de skriver løgn omkring dig, psykiateren. Sådan så de fastholder dig endnu længere. Og sådan så der kan blive holdt nede til uendelig lydighed. Lydighed er det, som psykiatrien gerne vil have. Man skal lytte efter, hvad psykiaterne siger. Der er ikke nogen frihed.